Jamen, det er paradis. Altså, det er svært at beskrive, man skal være her. Det er helt vildt dejligt. Altså, det er bare så lækkert, fordi at hytterne er fede at bo i, fordi at det ligesom er ligesom at bo ude i en jungle, og personalet, det er bare topklasse. Og det er sådan lidt som om, at det er en form for familie, fordi at de er så søde. Så. Det har været helt fantastisk. Jeg kan rigtig godt lide, at det ikke er charterpræget. Jeg kan rigtig godt lide, at vi er for os selv. Og jeg synes, personalet er super sødt. Og så synes jeg, at det her er en perle. Altså, uden lige, ja. Det har været helt fantastisk. Det har været fra at komme med stress, eller en form for uro indvendig, og så bare til at være totalt afslappet. Så det har været rigtig fantastisk at lande. Tidligere har jeg fokuseret meget på det meditative og været lidt ligeglad med, hvordan kroppen har haft det i den forbindelse. Men jeg kan mærke, at jeg har det meget bedre i min krop efter den her uge. Så yogaen skal med tilbage, men også den afslappethed. I kan synes, at jeg egentlig var udmærket i ro, men det er ikke noget i forhold til den ro, jeg er i nu. Undervisningen har været rigtig, rigtig god. Jeg synes, at du, Solvej, har en fantastisk måde til at formidle din viden. Implementere den i fantastisk yoga og meditation, og du har en viden, som jamen, som gør mig rørt på en måde. Ren luksus og enormt hårdt. Det har været udfordrende, til tider provokerende og enormt dejligt. Rigtig dejligt. Jamen, for mig har det jo været fantastisk rum til at falde helt ned. Det øger taknemmeligheden i ens liv, hvis du forstår, hvad jeg mener. Man får lyst til at give noget. Stresset helt af at komme helt ned i et meget, meget lavt gear. Og med yogaen, så synes jeg, det er fantastisk dejligt. Det der, det er så udforskende. Hårdt ind imellem, men også meget vildt, så jeg synes, jeg lærer nogle nye steder min krop at kende. Der dukker frem sådan inden for dybderne. Det er meget sjovt, fordi at hvis man lige står i en eller anden øvelse, og man tænker, det ville bare være så dejligt, hvis der lige var en, der trykkede en der, så lige pludselig så er der bare to hænder, der lige trykker ned der. Så det passer bare altid helt perfekt. Jeg kunne næsten ikke forestille mig en person, som er mere nærværende, og som er mere personlig overfor hver enkelt elev, end Solvej er. Jeg føler mig hjemme. Det er ligesom at komme hjem med sig selv. Det er dejligt. Så er det bare forkælelse. Altså, jeg har været rørt. Hvis du vil med på retreatet, så skal du ikke vente for længe med at melde dig til. Sidste år blev turen fyldt meget hurtigt. Du kan læse meget mere information på bornholmyoga.dk. Og ring eller skriv, hvis du har nogle spørgsmål. Så vil jeg meget gerne fortælle dig mere om retreatet og om Indien og Goa. Jeg håber, vi ses i Goa.